Og det er så en tak for den støtte, vi har til det stævne her. Det har vi været meget glad for. Og Heidi, hun har været så sød at male dem. Tak for det. Og nu slår jeg lige over i det tyske, for det er kun danske sponsorer. Seit der Anfang der Weile Rolling Devils Zeit war einer immer hinter uns. Einer aus Flensburg. Herr Norbert Kuss, kommen Sie bitte hierher. Fra firmaet Schön und Jern i Flensburg. Ich hoffe, du findest meinen Platz dafür. Og så også en, der har været på den rigtige side af gavnbilde hjørne. Det er det, jeg har været i 33 år. Tulip ved fabrikschef Stig Petersen. Og pølserne, de grillpølserne, de er forresten fra Tulip. Den sidste billede, det er til Jesper Sørensen rehabbiler. Han er her ikke lige, tror jeg, men han har sin bil at stå udenfor, så den skal han have. Og så får jeg lige et par minutter varme op igen, og så spiller vi kampen. Jeg venter lige på... Armin Skov. Men nogen har set Armin Skov. Det er han der. Yes. Han skal have den rigtige trøje på.